Så får man da også bare kunderne væk. Det er fanden sikkert. Ej, jeg er nu udenom. Det var aldrig noget at se. Simpelthen sat væggen foran døren, hva'? Ind på museet, Peter. Der er kontaktstik. Det er bare så vej tilbage. Fucking lortebag. Hvad fanden laver du? Man kan ikke komme forbi. Du kan gå. Ej, hvor er der mange huller i det der væg nu. Jeg siger det bare. Som ny formand for Grønt Parti. Du er ikke formand! Nej, okay. Jeg er talsmand. Ja, godt. Som talsmand for det nye Grønt Parti vil jeg gerne sige, det er noget lort at lave det der. Vi gør igen grønne ting, selvom de er grønne. Og hvis til gengæld, så går vi ikke over for rødt, men vi går over for grønt. Vi går over for grønt, og vi går altid over for grønt. Og hvis altid det er lort, det står i vejen. Så går vi over noget bedre energi. Ja, det er lige meget. Vi flytter det, eller køber noget nyt. Der er bare luft over. Vi bygger bare noget nyt over. Nej, altså, det er ikke fuldstændig. Okay, det skal komme først op på den der. Det kan jeg.